Den største store gevinst, tror jeg altid, man husker. Min første var i november 2007, hvor jeg vandt en turnering med 650 deltagere, tror jeg der var, hvor jeg vandt $22,000. Og det var bare en af de bedste dage i mit liv, og den tror jeg altid, man vil huske. Jeg spiller poker, fordi at, siden min barndom, der har jeg fået skudt det her konkurrencegen ind i blodet. Jeg har 2 andre brødre, og vi konkurrerede alt lige fra sport til Yahtzee, til andre forskellige kortspil, som vi spillede med vores bedsteforældre som regel. Og da jeg var 18 år, der spurgte Jesper mig, om jeg havde lyst til at lære at spille poker, og det havde jeg. Og siden der har jeg bare været fanget af spillet og elementerne af det, og så er jeg her i dag. Pokeren har givet mig utrolig mange oplevelser, både godt og dårligt. Det dårlige i form af, at det er mentalt hårdt at være professionel, men det er sådan nogle ting, som hvis man skal være professionel, så skal man bare have det i blodet, at man kan holde tingene ud. Gode oplevelser, der har jeg simpelthen fået en fantastisk masse rejser, og en fantastisk masse gode venner på de rejser, og det sætter jeg enormt meget pris på. En professionel pokerspiller tjener mellem 200.000 og 8 millioner kroner om året. Måske lidt mere end 8 millioner kroner om året. Jeg tjener noget, der holdes for mig selv, men jeg tjener bedre end de fleste. De bedste penge findes på nettet umiddelbart, men det er fordi, at det er muligt at spille flere borde. Live er selvfølgelig langt større bare inde, men det er trods alt også kun en IBT, og så er der måske et par sideturneringer, hvorimod online, der kan man sidde og spille cash games hele dagen lang, hvis det er det, man har lyst til. Jeg synes, der er en stor forskel på live og online poker. Jeg hører tit, at folk siger, at reach ikke betyder så meget, men der er nu alligevel et helt andet aspekt af spillet, når man sidder over for sin modstander. Og det varierer sådan lidt fra periode til periode, hvad jeg synes bedst om. Men jeg synes, begge ting er underholdende i visse perioder, og andre gange, så står det mod halsen. Jeg havde en rigtig god oplevelse for nylig, hvor jeg var i Playboy Mansion med Mermaid Poker. Og vi var 18 gutter afsted. En enormt hyggelig sjakk, og Mermaid, de havde simpelthen sørget for alt. Både en gang til Playboy Mansion og fest de følgende dage. Fly og hotel, det hele var i orden. Så det var en fantastisk tur. Efter Peter Iskæt vandt verdensmesterskaberne, er medierne begyndt at fokusere langt mere på poker. Og blandt andet Jyllandsposten, som jeg nu har begyndt at blogge for, TV2 var over i Vegas. Og generelt virker det som, at medierne tager den her pokerkultur langt mere til sig, og det synes jeg er enormt positivt. World Series of Poker synes jeg var meget skuffende i danske øjne. Den eneste, der havde både Theo og Jonas lavet nogle resultater, men Jonas var selvfølgelig klart det bedste, men det er skuffende, at vi ikke hiver et bracelet med minimum 1, og at vi ikke får en bedre placering i main event. Nu er jeg selv ikke specielt god til at hjælpe til, men det skal forbedres til næste år. Mine forventninger til DM er, at jeg spiller op til mit bedste. Den seneste stykke tid har gået ret skidt, og det vil jeg gerne forbedre, så den næste måneds tid går til forberedelse til de næste store live-turneringer. Nu er der et par stykker inden DM også. Men det er helt sikkert der, jeg godt kunne tænke mig at gøre det godt. Jeg synes det giver god respekt blandt de andre danske pokerspillere, og derudover synes jeg, at det er en prestigefyldt event. Jeg tror, at mit fremtidige turneringsprogram bliver lidt blandet. Både turneringer i Danmark, hvor jeg primært skal repræsentere Mermaid. Det skal jeg selvfølgelig også på det internationale marked, hvor det bliver lidt mere EBT'er og Visa Europe, der kommer her snart.